Langt udspark fra Jonas Løssel, spillet knap 10 minutter, og følte så Sylvester ikke bunden. Tvekamp med Kalilou Traoré. Nigerianeren hurtigt på benene, vifter Traoré væk i anden omgang. Kropsfinte igen på Anders Møller, og se for en smuk, smuk føringstræffer for FC Midtjylland. Brandvarme Sylvester Ekbunden, der meldes i søgelyset hos den tyrkiske storklub Besiktas. Man forstår hvorfor. Men Midtjylland forsømte at holde foden tungt på gaspedalen, for OB arbejdede sig stille og roligt ind i kampen, og de producerede chancer her, Baskim Kadri på oplæg af Emil Larsen. Anden halvleg. Udviklingen fortsatte OB mere og mere dominerende, men de kan fortsat ikke lave mål. Det er den helt store akilleshæl i det fynske, Jakob Schoop med afbrænderen. Morten Duncan Rasmussen var igen med fra start for FC Midtjylland, og her burde han have scoret til 2-0. Utroligt, han ikke forsnittede den bold forbi Mads Toppel, der havde afløst en skadet Jesper Christiansen undervejs i første halvleg. I den anden ende af banen blev Rasmus Falk bare bedre og bedre. Her sætter han endnu en fynsk mulighed op. Først en afbrænder, men på riposten. Det der er Emil Larsen vaks ved havelågen. Første mål i OB-trøjen for den tidligere Lyngby-mand. Hans Henrik Andreasen i første omgang og godt fulgt op af Emil Larsen 1-1. Og OB dominerede totalt herfra. Morten Skovbo indskiftet og matchvinder senest i Silkeborg. Og det billede, ja det gentager sig. Morten Skovbo følt hovedstød. Løssel kan kun kigge til, og så er Skovbo igen 3 point hver. Kæmpemæssig jubel og forløsning i Odense. De vinder 2-1 på ny med Skovbo som matchvinder.